Jeg vil gerne vise, at ham der Nick hacker. Prøv at se Nick. Og han hedder Nick 879. Det er også derhen. Og så vil jeg gerne vise live. Så vil jeg gerne vise live hacker. Vores live derude. Frederik. Jeg vil nok ikke sige det, så er det klogt. Nej. Det er Nick, han... Nick 879. Hvis Nick han dør. Ses live. Ses live. Ses live. Det der, det er live. Birk. Flyhacket. Rigtig ud. Au. Og jeg synes, vi skal claim safe zone her, fordi her kan man PvP. Lad os se om Sly Flyhacker. Au for helvede. Præcis live. Det er også live. Fuck. PTP. Nej. Nej, fordi nu dør du. Han hacket. Skal jeg se. Og jeg vil gerne have, at han skal bande, fordi han har dræbt mig med sharpness i hvilken op i 2 loot, en 3 firespect 2 hvor den unbreaking 3 svær. Jeg håber, jeg kan få tingene tilbage. Ses.